Hej og velkommen. Ja, hej og velkommen til en ny TF2-serie. Ja. Ja, jeg har lige fået en ny kniv. Lige, og du har fået tis. Ja, Tis. det var i hvert fald gul din kop. Ja, og det var til... Sniper. Ja. Så det er nok højst sandsynligt. Tis. Ja, Jeg kan godt lide, hvordan du sagde det. Tis. jeg har lige fået tis. Og så fik jeg også en hat. Der er en død sniper her. Fik du en hat? Ja, De er ret meget værd. sådan en spøgelseshat. Spøgelseshat. Ja. Jeg ved ikke, Den kan du godt tage på. jeg ved ikke, hvem den er til. Men jeg tror, det er til alle. Hvordan gør jeg det? Genstanden? Du går ind i M, og så går... M? Ja. Nå, ja. Så kan du godt se ud, altså Ja, til højre, så Det er sådan- cosmetic. Ja, tryk på dem. Ja, jeg ved. Så kan du godt, så kan du Fed godt se nok. din hat. Ja, så er din hat. Jeg vil have den på som spy. Kan jeg egentlig gå rød? Ja, nej, jeg kan ikke gå rød. Rød vinder. Jeg vil bare godt være på hold med dig. Okay, jeg kommer til at tage Nej. Med dig? Ja, nej. Nå. Jeg har lige fået en kniv. Hallo. Tis. Og tis. Og tis. Ej, men når man tager den ikke, så er den bare mega OP. Du skal seriøst se den video. Ja, hvis den ikke fucker op. Ja, det håber jeg ikke. Og jeg har sat timer. Okay, godt. Men det kan jo være, den fucker op. Jeg siger bare, jeg slukker bare videoen, når det er, jeg er færdig med den her runde. Au. Det tror jeg snart, vi fordi Ja. I mangler kun et. Og I vil erobre vores igen. Men man kan aldrig rigtig sige, jeg tror, vi er færdige lige om lidt. Fordi det er meget, meget forskelligt. Ja, på et tidspunkt var vores hold jo helt nede. Mm. Og så, så vi kun havde én. Vi havde faktisk ikke engang en, den var ved at blive captured. Men så fik vi så lige den, og så vandt vi. Er det dig? Det var det ikke. Var det dig, der var ingeniør? Nej, jeg er sniper. Okay, fordi jeg nakkede lige en ingeniør, og så sidder han fast. Jeg sniper. Hey, jeg tror jeg skulle lige have... Men jeg har sat den til 15 minutter, men hvis vi... Men Au! jeg slukker den bare, når vi er færdige. Du fik mig! Ja. Og jeg fik også din ven. Fedt. Jeg troede, det var en fjende. Jeg synes, det er sjovt, når jeg spinner, ikke? Så drejer jeg skærmen. Shit, jeg troede, det var en teammate, det der. Ja, den tænker jeg også. Var det så ikke? Ja. Hej. Hej med dig! Mit navn er ikke Kai. Eller, det ved I ikke, om det er. Eller noget, ikke? Ja, Præcis. hvis man hed Kai. Det er der nogen, der gør, men Ja. fuck, du hater. Ja, men tænk, hvis man sagde, hej med dig, mit navn er ikke Kai. Og så man hed Kai. Jamen, Hvad er der hate over det? mit navn, det er Kaja. Jeg headshotter bare lige for hårdt lige nu. Der er en bot. Nej. Nej, de der bots er sindssyge. Er du spy? Ja. Jamen, så tror jeg har set det. Og den der hat, tror jeg så også, jeg har. Nej, fordi jeg var inde i mit spawn. Men okay. Det var bare ondt. Jeg var inde i mit spawn. Jeg havde lige skiftet til spy. Jeg kiggede efter sådan en rocket, der var, ikke? Og så bliver jeg bare headshottet. Det synes jeg var ondt. Kraftedeme, det var ondt. Hvorfor hoppede han? Det kan jeg ikke lide. Nå, det var ikke ham, der skød mig. Rip. Ja. Det siger den. Jeg har en lorte. Den der Son of a Stick. Jeg har et haglgevær. Haglvær, som jeg også kalder den. Havlvær. Ja. Hold. Nu har jeg et Sandman. Det er nederen, hun står i det der vindue. Der er så mørkt inde i det der fucking lortevindue. Så det er bare så svært at se det. Fik jeg dig? Nej.
Får jeg? IDK, dude. Du fik mig kraftedeme. Det er altså ret let. Så løber du bare. Ja, jeg var ret low. Doctor! Doctor! Dogtail. Eller Product. Cocktail! Ja. Har dufter med. Rip. Det kan jeg godt lide. Hvad? Ham der heavyen, han bruger havlgevær. Please, heal mig. Okay. Medic? Nej. Og så døde jeg. Jeg har en sandwich. Ja, det har jeg også. Sandwich. En sandwich. Ej, det var dig, der fik mig. Det er en sandwich. Men det er jo sandt. Det er en vits. Nej, det var dig. Jeg går kun efter dig, jeg er ikke bare ond. Jo. Det var ikke kun dig, der fik mig. Det var også en medic. Det er kun dig, men det er fordi, han healer mig. Ja. Så gælder det som om det er en medic. Wow. Hvorfor stopper han med at heale mig? Det kunne jeg ikke lide. Magtavin allerede brugt. Shit. Det gider jeg ikke. Brugt 7 minutter. Jeg gider ikke at holde øje med det. Nej, men jeg har alligevel mit ur. Så jeg kan lige så godt bare lige hurtigt tænde den og bare kigge. I'm coming for you! I'm coming for you, mama. Så dør du. Ja, jeg vil skifte class. Ej, der var en sentry. Jeg elsker min kniv. Og selvom jeg ikke engang er spy. Shit, det var 2 OP headshots. Au! Bonk. Sagde det. Og banke sagde det. Og jeg tror, han har det der, så man ikke kan headshot ham. Desværre. Hvorfor dør jeg bare med det samme, mand? Hvad er det min... Nej, er det når jeg har min kniv i hånden? Når jeg begynder at bløde? Yes. Det er det ikke. Shit. Nu bliver jeg nødt til at sige til mig selv, tag en dyb indånding. Ellers så springer du i luften. Og jeg har så ret. Og det gør så ondt at springe i luften. Der, så fik jeg hævn på ham. Hej, Victor. Boys. Og med den der hat har jeg også. Jeg kan godt lide at være forklædt som dig før. Jeg var bare forklædt som dig. Det var virkelig godt. Jeg er healer. Jeg er en healer. Au, jeg dør hele tiden. Døg. Die, motherfucker. Die, motherfucker. Die. Dog op, mand. Du kan bare dog op. Au! Jeg kan ikke lide, at jeg ikke kan ramme ham. Jeg kan ikke lide, at jeg ikke kan ramme ham her.
Mens han bare dræber alle fra mit team. Ja, jeg tror så snart vi skal stoppe. Om 4 minutter. Har vi optaget et kvarter. Ja, et kvarter, det skulle ikke så meget. Nej, men vores video har vel fucket op alle gange nu, ikke? Men mine har ikke fået gået op endnu. Så fik jeg en sms-rip. Hævn! Nej. Hvor du er trist. Ja, jeg er trist. Au. Jeg kan bare se i det. Jeg skulle seriøst have taget et screenshot der. Fordi det så bare så vildt ud. Nej, han dræbte mig. Det kunne jeg ikke lide. Det kunne jeg godt lide. Jeg er medic. Dude. Hvad? Har du lige været forklædt som mig? Nej. Hvorfor det? Fordi jeg synes, jeg så mit navn. Jeg var medic. Eller jeg er jo ikke spare, jeg er medic. Nå ja. Siden hvornår er du begyndt at tale sandt? Hvad? Jamen siden hvornår er du begyndt at tale sandt? Aldrig. Nej, vel? That shot. Så du, jeg vinkede? Ja. Jeg vinkede til dig. Og du vil gerne have det der med China? Nej, altså. Ej, okay, så fik jeg endnu en sms. Det er kraftedeme løgn. Jeg kan ikke høre dem. Nej, det er jeg også slået min telefon på lydløs. Men alligevel så kommer min timer. Er det fra din ekskæreste? Nej, det er til at fortælle en ord. Men tæt på. Ja. Du har datet en fra Telenor, ja. That's it. Jeg vinkede til dig. Ja, igen. Jeg kan ikke lide, når du vinker. Nej, Det er skræmmende. det kan jeg godt forstå. Det er også hyggeligt. Det er et no-scope. Hvad for noget? Men no-scope er bare en for de to. Thermix. Nej, der er en, der hedder Demo Man. Altså Det er Demo Man. Jeg hader dine venner. Understandable. Hvorfor tog du et billede? Det var med et uheld. Du kunne bare høre det. Jeg skulle se, om der var nogen bag mig. Men så, så tager man et billede, jo. Du troede, vi spiller Minecraft, ikke? Jeg havde ikke tænkt på, det var. Man ikke kunne F5 her. Hvorfor nakker dine teammates mig hele tiden? Jeg tager hævn, mand. Jeg sagde farvel til den her verden. That medic kill. Nakkede du en medic? Ja. Og en heavy. Men det fik jeg dog lidt hjælp til. Det er godt nok også, du mangler mange. Nok mange. Ja. Og ja, prøv lige at se ham, der er øverst for mit hold. Han har dræbt 1500. Det er ham der har været spiller på de hele dagen. Silvers. Ja. Nej, jeg havde lige... Nå, men så stopper jeg videoen her. Tak fordi I så med. Ja, Og vi ses i næste episode. vi ses.